Top. Jeg er med Tog og lader lige sprite som altid. Men i dag vil jeg vise jer et lidt smooth kig på vores nye spawn. Yes. Altså det er et vi downloadet. Vi gider ikke at bruge så lang tid på at lave nyt igen. Men, her er det så. C står for kreativ, F står for fashion, survival, og så minigames. Derovre. Men så er der nogle regler I skal følge. Så hvis I ikke gør det, så ved I godt hvad hammeren falder, hvis I ikke følger reglerne. Så. Men vi skal lige have fået det sidste sat på plads. Så. Men der vil være nogle skilte til de forskellige ting, som minigames og sådan noget. Kreativ, så kommer jeg ind til kreativ, og så ja, kan I gå ind i free build. Og der kan man altså bygge alt muligt. Men hvis I griefer, ja, så ved jeg ikke hvad jeg skal. Men jeg må ikke grief i nogen ting, undtagen jo, faction må du godt, fordi det er bestemt. Fordi det er nederen, hvis man ikke kan i faction, så ja. Men det her er vores lille bitte spawn. Og så derover reglerne kommer til at stå, så kan du også købe VIP på et tidspunkt. Så skal vi lige sætte op. Men her er også ny spawn. Ikke færdig endnu. Men jeg skal nok sige til når den er åben igen. Så. Men altså de introer jeg lige har lavet. Jeg laver ikke intro til fremmede, men jeg laver dem til mine venner. Jeg lavede den til mig en lille zombie der. Og det han synes den der intro jeg lavede til mig selv, han synes det var helt vildt fed og alt muligt. Så. Ja, så jeg går slag ind til dig, og så leder jeg en. Bum. Men ja, her er den nye spawn. Altså, hvis I er VIP og I har våd der, dødstemt. Men vores nye spawn, som vi downloader. Vi har stadig alle arenaerne og sådan noget. Jeg vil lige bevise det. Vent lidt. Overlag. Se. Crazy. Blokket. Og så. Derinde, hvis I går derinde, så kommer I alt til de der to sidste minigames. Goddass. Nå, men jeg vil bare lige vise jer serveren op. Vi har ikke sat spawn der endnu, så. Men jeg har sat home her, så det forsvinder aldrig. Men ja, det var bare lige det for vores afvisning for serveren. Men det her Glowstone har jeg lige sat fik i, der begynder at spawn mobs, kan jeg se. Kill og E. Ja, okay. Men reglerne skal I selvfølgelig følge. Men vi har lige fået en ny regel. Altså, hvis du vender med en ejer eller en admin eller OP, så må han eller hun ikke give dig OP eller give dig en rank. Det er kun Master og Marco 325, der styrer det. Altså, admins, de sørger for bare for, at der ikke bliver griefet eller hacket eller sådan noget. Og owners, de sørger for det samme, men mig og Marco er hovedownerne på serveren. Så I kan ikke få ejer, admin eller noget andet. Det er kun mine venner, der kan det. Ja. Men Miki, hvis du ser den her Miki eller andet. Ja. Du bestemmer selv om du vil ind eller ej. Det er ikke vores skyld. Det er din egen. Han er nemlig blevet bandet. Nå, jeg er smut fra det flot spawn. Så vi ses i YouTube. Jeg er med og vi ses meget snart her på kanalen. Hej hej.